Velkommen til TV Djurs. Vi er simpelthen blevet sat af et sted, vi ikke ved, hvor er. Her på Djursland. Så vi vil gætte lige om 10 sekunder. Skal vi fortsætte binden af? Ja. Lyst. Hvor gætter du på det? Har faktisk ingen idé. Nu står der derovre, der står Krukmøllevej. Der er en masse affald, kan jeg se. Ja. Nej, men det er sgu da et brev, det der. Ja. Der er en QR-kode med os. Det er nok dit puslespil. Har du en lomme eller sådan noget? Ja. Så beholder jeg skraldet. Ja. Nå. Lad os se. Ja, lad os se, hvad der står. I står nu i byen Rønde. Nå. Der er den by. Der er den by, der ligger tæt på jeres endelige destination. Husk at præsentere jer, forklare og byde velkommen til programmet. Jeg tror, vi har budt velkommen, men, Velkommen. men hvis I ikke forstod det, så velkommen til TV Djurs. Her, hvor vi finder skjulte skatte. Eller, nej, det er det jo egentlig ikke. Velkommen til programmet Skjulte Skatte på TV Djurs. Ja. Der er en QR-kode. Ja, der er en QR-kode. Og jeg vil lige sige, at jeg hedder Sirius Petersen. Jeg har været vært på programmet de seneste 4-5 afsnit. Og jeg har... Jonathan med. Yes. Som er... Hvad laver du egentlig til daglig? Ikke rigtig så meget. For scooter? Ja. Ja. Vi scanner den første QR-kode her. Hvis nu ligger den der. Vi kan bruge iPhone'en. Oh shit. Så nu får den på, så får jeg... Nå ja, det er måske nemmere. Ja. Okay, 6 minutter. Hvor er det henne? Kom nu. Skal jeg zoome ud? Holy shoot. Hold da op. Det er langt væk. Jamen der kan I også se, at vi står ved følget. Tæt på Rønde. Tæt på Rønde, yes. Jamen, jeg tager lige hjelmen på. Det gør jeg også lige, så. Nå ja. Og så kører vi. Den er meget skrald. Hej. Jeg skal simpelthen have ens ører inde. Yep, jamen så er vi godt i gang. Vi skal til højre her. Ja.
Hvad, kan den køre hurtigere? Hvad? Kan den køre hurtigere? Ja. Prøv. Ja, tak. Tror du også, den kan holde batteri sådan der? Ja. Okay. Måske. Vi prøver, ellers så må jeg skubbe dig. Ja. Så var der ikke mere batteri på den. Hvad? Så var der ikke mere batteri på den. Det var fartpilot. Ja. Nå, vi skal til venstre hernede. Krydset. Det er da egentlig her, man tager knallertkørekort, er det ikke det? Altså, de her jo, veje, her i Rønne. Ja. Jo. Hvad skal vi? Ja, vi skal til venstre. Ja. Var det korrekt? Ja. Okay. Men så kan jeg sidde godt lidt knallert. Jeg kører jo på knallert her, og der skal man jo til knallertkørekort, og det er ved at være et halvt år siden, jeg sidst tog det knallertkørekort. Så det er ved at være lidt vissent. Men Jonathan, min sidekammerat her, han har lige taget kørekort, og han får faktisk kørekortet lige om et par dage. Får det faktisk i morgen. Får jeg faktisk i morgen, ja, hvor han også bliver 15. Ja. Der er 2,6 km til Værter. Okay. Og hvad skal vi herop? Bare lige ud. Okay. Vi er faktisk bare lige ud gennem hele Rønne, nærmest. Vi er faktisk derinde på Rønne skole, man tager kørekortet, hvis man bor her i Sydjurs. Ja. Hvor der er en, der hedder Svend, der underviser. Har du også ham? Ja, ham havde jeg også. Jeg tror, alle har ham næsten. Nej, jeg tror også, man kan have en, der hedder Niels. Niels, nå ja, det er rigtigt, ja. Han er ikke så aktiv. Nå. Nu kan jeg ikke huske, hvad Så skal vi derover. Og så skal vi derover. Der. Nå ja, det kan jeg da egentlig godt huske. Det var ikke lige præcis her, vi har lært det. Der fortsatte vi så bare over. Ja, det er rigtigt, ja. Og så over gennem der. Ja. Jonathan, han er lidt bagud. Han skal ikke køre særlig hurtigt. Kører forbi Cykel K der. Jeg tror lige, jeg kører lidt langsommere her, så det kan være med. Men der står simpelthen, at vi skal lige ud her. Og videre op.
Jeg aner ikke, hvad man skal her. Jeg fortsætter bare lige ud. Så lige holder jeg og venter på Jonathan her. Ja. Jeg kommer nu, Sirius. Jeg kommer nu. Hej med dig. Hej. Ej, det var da sjovt, jeg mødte dig lige her. Hvad siger du? Det var da sjovt, jeg mødte dig lige her. Ja, du er sød, jeg mødte dig lige her. Det går lidt langsomt på den der. Det er også op ad bakke. Ja, det er rigtigt. Der var faktisk ikke op på det. Ej, jeg skal heller ikke snakke. Jeg er den langsomste i klassen, dybest set. Nå. Vi kører igen. Ja. Nej, ikke igen. Ikke igen. Jeg kan huske, vi lærte til at køre kort, og vi skulle holde der. Go. Kør. Cykelsti. Hey. Og det var dejligt. Ja. Nå, nu forsvandt cykelstien så igen. Jeg overhaler dig. Det kunne være, at vi lige skulle hoppe over i venstre side der, så vi kan køre på cykelstien. Altså jeg tænker, hvad er ideen med at bygge en cykelsti, der er så kort? Tænker jeg også. Det er vi altså enige om, det var en cykelsti, det der. Ja. Nu er vi kørt ud af Rønne. Ja, nu kan vi ud af Rønne her. Fuck. Så det kører bag ved dig her. Nå. Vi skal til højre om 250 meter. Ja.
Den siger, det skulle være her. Okay, vent. Lige 100 meter længere. Okay. Mit dæk, det er ikke fladt, vel? Hvad? Mit dæk, det er ikke fladt, vel? Det der bagdæk. Nej. Okay, godt. Så den siger, vi skal til venstre, altså videre opad her. Og så skulle det være på... Nå, heroppe. Ja. Så siger den, det skulle være et eller andet sted i det der buskage, eller hvad der. Det derinde. Hvad? Derinde. Nej, derinde. Nå. Nu skal vi prøve den. Lad os prøve. Skal vi huske at have minicam med? Stop. Den skal ikke gå. Ja. Kigger lige på mobilen. Jeg tror du ikke, det er oppe ved huset? Det kan jo godt være oppe ved huset, men det er sådan deroppe ad. Agtigt. Der. Ja, der. Er vi der? Et står der. Ja. Det var fordi, det var 0 før vi havde. Ja. Så er det med til scootersne. Skal vi gå den der vej, eller skal vi bare gå igennem her? Bare gå igennem. Så ikke har nogen der på ondt af det. Du ved, hvad det der er? Det er en kirke eller sådan noget, tror jeg. Nej, det gør det ikke. Aarhus Universitet, står det. Ja. Prøv at det skal jeg simpelthen lige se. Okay. Men vi er jo i Rønne. Ja, det... Nå, men der er også Tirstrup Lufthavn. Ja. Det kan være, du kan være inde i det her. Eller Aarhus Lufthavn hedder det, ved du. Aarhus Universitet. Det er meget højt. Ja, det må man sige, og gammelt. Ja. Du mangler lige. Det er også stort. Og stort, ja. Nå, men det må være... Nå. Det tror jeg ikke at udtale mig om. Ja. Så kommer jeg til at sige noget dumt. Godt have en flot scooter. Ja, jeg ser elløbehjul bagved. Ja, det er den, som den flotte scooter dækker for. Nej, den... Okay. Okay. Nå. Det var man lige skulle... Nej, Det var godt lavet. godt lavet. Så er det i min hjelm med her igen. Sådan der. Ja. Ja. Der er ikke noget puslespil med den her gang. Det kan være, det ligger inde i... Jeg tror sgu. Jeg tager handsker på nu. Ja, det er også koldt. Bind. På den forkerte hånd. Ja. Kælø Jagtslot står der. Det må så være det der, eller? Det må det næsten være. I er ankommet til den første post. Kælø Jagtslot.
I ankommer til den første post, Kælø Jagtslot. Det blev opført i 1898-99 af den holstenske Jennisk-familie, der ejede godset fra 1825 til 1945. Arkitekt Hack Kampmann tegnede den nationalromantiske bindingsværksbygning med kalkmalerier indvendigt. Ja. Slottet fungerede som sommerbolig og jagthus med udsigt over Kælø Vig. Det ligger tæt på hovedgården og skovene. Fra slottets terrasse ses stier mod øst ned mod en gammel landsby med bindingsværksgårde og tæt tilknytning til godset sammen gennem århundreder. Har I gæt på jeres næste destination, inden QR-koden viser vej? Nej. Ja. Er der noget historisk her i området? Altså, der er den der bygning derovre. Der er noget historie, men den ligger jo også bare meget tæt på. Ja, det er rigtigt. Nej, det er jeg sgu ikke. Det kan være lidt andet med en vej eller sådan noget. Eller en vej, der bliver grundlagt på et eller andet tidspunkt. Men det må altså sige, at der hvor der står Aarhus Universitetet, det er altså et jagtslot. Ja. Der blev lavet med, af arkitekt Hack Kampmann, som tegnede det. Og der er kalkmalerier indvendigt, så det er godt at vide. Nå, vi skal scanne QR-koden. Skal jeg holde den igen, eller? Ja, tak. Der. Lånestokgrafi. Det er 4 minutter væk. Det er simpelthen bare ned ad vejen der, og så til højre. Mm-hmm. Det er 2,8 kilometer. Vil du have den her i lommen, eller hvad? Ja, eller kan du have den? Eller Nå, jeg skal selvfølgelig også på din sædekasse. Ja. Det glemmer jeg helt, jeg har. Så. Jeg tager den her på igen. Tak. Hey. Nå. Åbner den? Nej. Nu gør den. Nu gør den. Jeg tænkte lige, hvor fanden slukker du min scooter? Skal jeg være provokerende? Ja. Jeg har bare alle mulige papirer deri. Men hvor lærer jeg QR-koden? Nej, du tog QR-koden, gør du ikke? Altså, hvad fanden? Det er pludselig spil, så løjse. Jamen, der er kun en ved den anden jo. Ja. Men den har du? Ja. Godt. Ej, jeg har ikke tørt. Jo, det har jeg. Nej, jeg er spillet den ud faktisk på den. Hvad for en? Hvad? Lidt med det. Yes. Jamen, så er det jo bare at køre jo. Er det tilbage igen, eller lige ud? Det er lige ud, tror jeg. Bare flyt til mig. Okay. Ui. Okay, der det virker sådan lidt racerbaneagtigt det her. Hey, der er blomster. Der. Super flot. Jonathan, han fyrer lige så stille med i baggrunden.
Bare til højre her. Ja. Ui. Oj. Dag. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har mærket en cykelsti, der føles så gammel før. Altså den er meget, du ved, ligesom veje, der er blevet kørt på i rigtig, rigtig lang tid. Den er meget ro. De nye cykelstier, de plejer som regel at være sådan meget Nye. Ja, nye og blå og sådan fine i det. I hvert fald der, hvor jeg bor. Så her, se nu der. Ja. Så er der set udsigt ud af alle tingene. Kan du se, hvor mange bar du har på? Hvad? Kan du se, hvor mange bar du har på? Altså, hvor meget strøm? 5. Altså 5 ud af 5. Hvad? 5 ud af 5. Ja. Jeg har... jeg har 8 ud af 10. Åh. Så 80%. Wow. Jeg griner. Også de der elskutter, man kører på, dem kan man, til kørekort, der kan man få fucking meget fart på. Ja, der kan man ja, det kan man virkelig. Jeg ved, man kan få fart på med den her. Jeg prøver lige. 33, 34. Nej, 34 km/t kan jeg komme på. Til scooterkørekort her i Rønde, der kan man, der er der nogle elscooter, og man kan komme op på 45 km/t, næsten 50 ned ad sådan en bakke her. Det kan man ikke på den her. Jeg overhælder dig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kunne komme op på 35 km/t. Det er ikke særlig meget forhold. Man kunne komme op på sådan 50 på de der scooter der. Ja. Jeg synes også, der var en gang imellem, hvor de der... hvad hedder den? Hvad hedder den der ikke er en PGO? Jeg gør. Ja, lige præcis. Den kunne man en gang imellem få sådan op på 50, hvor den ligesom blev ved med at yde. Ja. Det var svært. Nå, vi er der om 650 meter. Yes. Vi skal til højre herhenne. Ja. Solcellepark ved
Ved Bjødsel? Nej tak. Okay, det vil de ikke. Skal vi til højre her? Der er nogen, der følger med. Så skal vi så til højre her igen. Og så lige ud. Jeg overhælder dig nu, seriøst. Hvad? Jeg overhælder dig nu. Overhælder du mig? Ja, jeg gør. Prøv. Nej, jeg gør ikke. Åh. Jeg kan se posten. Der. Der, bil. Kan vi vide, om der er nogen, der kommer til at spørge os, hvad vi laver i det her program også? Hvem skulle det være? Altså, kan du ikke huske, at der har været nogle forskellige mennesker rundt omkring, der har spurgt til, hvad det er, vi laver til? Der har nemlig været mennesker, der har kørt forbi og været ved siden af, der har spurgt, hvad fint det er, vi laver. Det kan jeg sgu lidt forstå med den her hjelm her. Når vi går rundt og tager breve fra busk. Ja, kan så... kan du... Au for helvede. Hvordan fanden har han fået hånden herinde? Skal jeg virkelig hjælpe dig? Nej, du skal ikke. Der. Uden jeg kan vende den mod mig, det kan jeg ikke. Skal jeg bare sætte min over på mit? Nej, bare hold den sådan her, det er fint. Kan jeg se, hvad der er i det brev? Ja, lad os se. Hey, der er lige en til dig her. Det kan være, du kan optage ned i sådan et brev, så man kan se, hvad der står. Bjødstrup by og opland. Bjødstrup er en lille landsby øst for Rønde i hvad fanden står der? Bregnet Sogn med rødder i middelalderen. Byen har historisk haft skole, mejeri, smedje og ligger tæt på Kælø og Møllerup godser. Oplandet består af store marker, levende hegn og fortidsminder. Fra byens veje ses mod sydøst mod skovklædte bakker. Stier fører ind i en stor statsskov, der strækker sig fra godset ned til kysten. Et område rigt på natur og gamle træer. Har I et gæt på jeres næste destination, inden QR-koden viser sig? Vi er enige om, det her det er fokuseret på byen, ikke? Bjødstrup by, ja, det er jo ligesom byen og oplandet. Men hvad for en by er vi i nu? Bjødstrup. Ah. Det er i hvert fald tæt på, tror jeg. Eller det kan godt være, det er Bjødstrup, det der. Nå. Jeg har ingen idé. Jeg har heller ikke nogen idé. Jeg skal lige have noget ned i sædkassen her. Hvis jeg kan. Skal man trykke ned? Nej, man skal sådan
Det skal være sådan lidt yderligt. Du er heller ikke selv finde ud af det med dine egne skuldre. Nej. Ja, lidt. Men sådan er det jo Vi med kan lige de vente med at lukke sådan, at Jamen prøv lige at vente lidt. så kan vi lige scanne den der. Kan du holde den her? Jeg ligger lige stille på. Ja. Nå, jeg tror, den Jeg lukker. skal nemlig lige have en halskæde ned. Herned. Meget koldt. Kom nu. Så. Vi har lige en hurtig pause her, fordi jeg lige skal have min halskæder ned i buksen her. Så kan man så sige, hvorfor sker det? Det er fordi, de er pissekolde. Yes. Der er ikke nogen grund til at gøre det mere koldt, end det er i forvejen. Nej. Ja, lad os scanne den der. Ja, lad os prøve. Så er det lige sådan op nu igen. Ja. Nu skal jeg ikke tabe det, det var jeg lige allerede ved. Nå ja, det vil være træls. Så. Jeg lige rettet lidt op, så det optager også. Ja. Jeg skal prøve. Kom så. Okay. 5 minutter i bil, siger den. Skal vi... Nå, vi skal hen i Bøderstrup nu. Nej, nu er det Bødstrup. Det er det, Nå, der vi er. Ja. Så vi skal hen til Kanø Højskole. Står der. Yep. Spændende. Så lad os køre. Ja, så skynder. Det var lige skærmoptagelsen, der stoppede. Hvad? Det var lige skærmoptagelsen, der stoppede. Nå. Hvor du. Ja. Shit. Yes, det er tid. Vi kører. Jeps, jamen vi er så på vej mod næste punkt på kortet. Der bliver sådan en hel del her. Du kan altså se, at vi var i Bøderstrup før, fordi nu kører vi ud af det. Hold da op, et luksushus. Sirius! Vent på mig! Bil! Det er den vind der. Jeg overhaler dig. Gør du det? Su! Altså, jeg tror en af grundene til, at Jonah han er så langsom i det her program, det er også fordi, der blæser sindssygt meget. Ja. Og sådan en elløbehjul der, der er mange sjove ting med det, og man kan tage det med rundt omkring nemt, men det er altså ikke særlig aerodynamisk. Nej. Det kan man ikke sige. Så skal du sætte dig ned på det. Nej. Er det egentlig ikke også svært at sætte sig ned på sådan en elløbehjul der? Det ved jeg ikke. Kan du? Ja.
Prøv. Hey. Man kan bare ikke se mig. Ja, man kan se dig med det her. Det bliver så sindssygt meget her. Nej, hvor er den idioter langt væk, altså. Jeg kan slet ikke følge med alt det vind. Jonas, det er lige før det er nemmere, at du bare kører foran, og så giver jeg vejdirektioner. Okay. Directions. Okay, her er der faktisk meget flot. Hvad? Her er der faktisk meget flot. Ja. I hvert fald, da man var sådan oppe på toppen af det hele. Jeg vil køre på siden af dig. Kom her. Det er bare i orden. Hvor langt er der endnu? Hvad? Hvor langt er der endnu? 1,5 kilometer. Ja. Så hvad svarer til... Ja, det ved jeg faktisk ikke engang, hvad det 17 svarer til. kilometer. Nej, jeg tror ikke, det svarer til 17 kilometer. Ikke helt. Nå, vi skal bare følge vejen. Ja, bil. Wow. Nå ja. Bag os. Shit. Det kan vi ikke lige... så bliver min skulder ved. Kører lige over en vandpyt. Kom så. Jeg skulle lige til at sige, nu er der en overhale, der biler os. Nu hvad? Jeg skulle lige til at sige, nu er der en overhale, der biler os. Hvad? Hvordan gav det mening? Nu er der en overhælder os bil også. Nu er der en overhale, der biler os. Ja da. Flyv op. Ikke rigtigt. Hey, der skulle da... Der er får! Hvad så? Der er får! Ja. Og forunger, hvad hedder det? Jamen, nok kan du lige sætte det her ned i remote. Nå. Skal jeg sætte det Echo og køre? Nej, så kører jeg kun 15, tror jeg, eller 20. Hvor Jeg kan køre 20, så er det Echo. 20, okay. For jeg har kun 3 varer på. Oh shit. Ja, det er nok en god idé så. Skal jeg køre Echo? Ja, det er ikke så. Jeg kan også køre i go mode, så kører vi 6 km i timen. Det er nok en langsomt for mig også. Ej, men de er rigtig søde der, får der. Fede unger. You spin me right round. Ja, vi kører videre. Jeg skal bare lige ind og se dem. Sirius, han elsker får. Ja, jeg elsker får. Ja.
Har du speederen i bunden? Ja. Shit. Ja, vi bliver nok lige nødt til at... Jeg tror lige, jeg trækker. Ja. Det går meget hurtigt, det her. Vi er der om 400 meter. En halv kilometer. 400? Ja. Ej, jeg skal... Det mener du ikke. Skal jeg køre på det her 400? Du prøver bag på min så. Kan du... Jeg ved, kan du det? Jamen, jeg skal gøre med løbehjulet. Så kan du sætte det her. Vi er på privat grund alligevel. Nå ja. Vi prøver lige at... Det er min fætter, der ejer privatgrunden her, bare rolig. Ja, lige præcis. Så vi sætter lige en løbehjul op her. Er du klar? Yes. Skal lige... Ja. Skal jeg lige holde ved her? Ja, det er en god idé. Giver du bundespeeder lige nu? Ja. Jeg føler også lige en lille smule, der er lidt lyst på. Ui. Altså, du kan lige. Ja, men det er lidt svært, når man kører så langsomt. Man ikke kan dreje til højre. Det lyder jo næsten som en benzinknallert. Ja. Åh nej. Der er ikke en menneske. Jeg skal jo ikke styre her. Åh nej, sand. Vi er der lige om 240 meter. Skal vi til højre? Og vi har lige valgt at sætte Jonathan bag på min scooter her, fordi at han kan simpelthen ikke køre på det her ujævne terræn her. Okay, kan vi vinke til kameraet? Ej. Yes. Prøv at køre over skrænten der til højre. Det er ikke lige den bedste. Vi kan også køre på taget. Ja. Hvad så? Vi skal simpelthen til venstre her og står. Jeg tror ikke, det der er nede. Jo, tror jeg får ret i. Så lige her med cyklerne sikkert. Ja, det er nok. Eller i skæset der. Giver lige efter bredet. Ja. Ja. Så du bare køre ind ad vejen. Yes. Yes, så det gik jo meget fint. Ja. Fuck. Så. Nu tager vi tapen med der også. Yes, sådan der. Lad os se. Lad os se, hvad Fred byder på denne gang. Vi laver lige den sædvanlige med at sætte den op på der. Og så vi laver lige den sædvanlige med af med hjelmen. Det behøver du ikke noget mere. Vi sætter på. Ja. Sorry. Nå, jeg skulle ned om løbet. Der er mere kameraer. Nå, sådan der. Men det er også for træt med kamera. Ja. Så sammen så er vi lige sådan en her. Puslespil til dig. Ikke flere. Vi har 3 i forvejen, så det er lige den sidste her. Godt. Det er lige før bedre at putte det i sædeklassen. Ja, lige på.
Og der er ikke så mange endnu. Jeg tror, der er en til. Det må være en ko. Ja, det er en ko, der sidder sådan der. Kalø Landbrugsskole. Kalø Landbrugsskole er Danmarks eneste specialiserede økologiskole, grundlagt i sin nuværende form omkring 2003. Men den er faktisk rødder tilbage fra 1940'erne. Skolen har 80-100 elever og tilbyder uddannelse til faglært økologisk landmand, inklusiv internationale klasser på engelsk. Praktik foregår på eget skolelandbrug med fokus på bæredygtighed. Beliggenheden er naturskøn nær kysten, og fra markerne ses mod nord en tæt skov med mange fortidsminder. Har I et gæt på jeres næste destination, inden KK viser sig? Nej. Det har jeg virkelig ikke. Altså indtil videre, der har jeg overhovedet ikke kendt noget som helst af det, vi har været i. Nej, heller ikke. Så nej. Nej til Djurs, det har vi ikke. Vi prøver at sende den der. Kan du holde den der? Yes. Det er til... Der. Også 5 minutter, hvad svarer til... Og vi skal tilbage igen. Vi skal tilbage igen, vi skal forbi der. Det var ned igen. Der burde du altid kunne køre. Det kan du i hvert fald næsten rulle. Og så ned til vejen der. Så der. Yes. Jamen vi kører. Lad os lige parkere i sædekassen igen. Jeg vil lige rydde op efter. Så. Man skal aldrig smide papir i naturen. Nej, det er meget usundt for naturen. Ja. Hellere plast. Jeg tager lige min hjelm på igen. Nu begynder det at blive lidt varmt, synes jeg. Gør det? Det er dejligt varmt. Ja, det er meget dejligt lige at blive varmet lidt op. You got it. Nå, jeg gjorde det i første forsøg. Yes. Det sker af og til. Yes. Nu skal vi så ikke bare køre? Skal jeg bare trille, eller hvad? Jeg tror godt, du kan prøve at køre. Ja. Prøv at se, hvordan det kommer til at se ud. Hey. Jeg skal lige se, hvad der står her. Økodag. Michael. Jeg må hellere lige indhente Jonathan her. Jona? Jona? Den viser anden vej. Sorry, den viser den her vej. Jeg kommer. Yes. Ej, men hvad fanden? Det er fint. Nå, men vi skal den vej der. Nej, lad os så, du siger det der.